Holder sit indtog i Slagelse i forbindelse med Kulturnatten den 30. september. Promotor Bettina Palle yder sit bidrag til de kulturelle festligheder. Det gør hun med sæsonens første profstævne i Vesthallen. Det var netop i Vesthallen, at slagelsebokseren Martin Christiansen forberedte sig til kampen om Europamesterskabet i letvægt. Han tabte titelkampen i Italien til mesteren Stefano Zoff. Men han overbeviste Bettina Palle om, at han sagtens kan stå distancen mod de bedste. Skridt til højre. Sådan der. Om 25 dage får han en ny mulighed på hjemmebane. Han bokser hovedkampen om WBO-forbundets ledige Intercontinental Mesterskab. Modstanderen har endnu ikke officielt fået det blå stempel, da han først skal godkendes af WBO. Sporten præsenteres af Peugeot Slagelse, danskernes foretrukne bilmærke de sidste 6 år. Vi slutter med at sige rend og hop, ikke til jer, men til de unge, som i denne uge deltager i kampagnen for at få børn til at bevæge sig mere. Her er det SFO'en stedet for stilling i skolen om præcis 3 uger. Slagelsebokseren skal for første gang som professionel vise sit repertoire på hjemmebanen i Vesthallen. Første omgang, det foreløbige højdepunkt i Martin Christiansens karriere, var EM-kampen mod Stefano Zoff. Slagelsebokseren led sit første nederlag. Nu er han klar til anden omgang, et nyt højdepunkt, hvor han skal forsøge at erobre WBO's interkontinentale mesterskab. Jeg ser det som en kamp om VM. Ikke? Der er mange VM-titler, og det her er en af de bedre forbund, så jeg ser det som en stor chance. Der er kun 3 uger til kampen, der som titelkamp går over 12 omgange. Men Martin Christiansen er sikker på, at han når topformen. Nu er jeg vist i et stykke tid, og så her har jeg gjort mine gode forberedelser hele august. Og masser af løbetræning på 1 kilometer af benene. Og skal jeg bare have de sidste 3 uger med en masse sparring, så er jeg på vej mod toppen. Han kender endnu kun en smule til sin sydafrikanske modstander. Men Anthony Chellas resultater fremtvinger respekt. Han er en lille hårdslående fyr, som jeg glæder mig til at se på video, hvad han er for en, ikke? Og håber, han passer til mig. Altså, på papir er han stærk. Han har haft 7 titelkampe og vundet alle 7. I bokseringen kan alt ske, og et nederlag på hjemmebane vil selvfølgelig være det værste, der kan overgå Slagelsebokseren. Det tænker jeg ikke på, men altså, jeg hader at tabe, og jeg elsker at vinde, ikke? Men nederlag er ikke noget, jeg tænker på. Jeg ser som en udfordring, at jeg går op og får en chance at kæmpe alt, hvad jeg kan. Den tidligere Viborg-spiller Katrine Fruelund vil ikke afvise, at hun en dag er at finde spiller i kampen om det interkontinentale mesterskab. I går mødtes de 2 kombatanter for første gang. Vesthallen i Slagelse tirsdag eftermiddag. Den lokale helt Martin Christiansen står for første gang over for den sydafrikanske fighter Anthony Chella, som han skal nedkæmpe ved fredagens professionelle boksestævne. Sædvanen tro forventer begge letvægtsboksere, at de vil erobre det eftertragtede VM-bælte i mesterskabskampen, der er sat til 12 omgange. Martin Christiansen har set 2 af Anthony Chellas tidligere kampe på video, og han føler sig godt forberedt på sin karrieres hidtil vigtigste opgave. Vinderen af opgøret kan se frem til endnu større opgaver fremover, mens taberen får meget svært ved at få karrieren tilbage på rette spor. I Slagelse. Dermed blev det unge talent skudt 60-70 pladser op af verdensranglisten. I dag var det så tilbage på jobbet igen, næsten da. Tak. Gjorde du det? Hvis ankomsten i skolegården på Stillinge skole var overvældende, så kunne ankomsten i SFO'en, Martin Christiansens arbejdsplads, næsten ikke beskrives. Oven på fredag en sejr ventede nok et par omgange. Det var rigtig fejl. Første omgang skydes i gang med slik, kager og autografer. Fordi han vandt en boksekamp i fredags. Bælte, må jeg få det? Skal vi kæmpe om det jo? Hvad er det, han har vundet? Så er der pause. Så er der pause. Det var meget, meget overraskende. Jeg havde ikke regnet med det her. Og efter en kort pause på den igen. Nej. Når du er færdig med det der, da vi dopper en fodbold. Det kan jeg. Ja, det gør. En bolde og en kage. Hvad laver du?
Det pureste guld, siger vi. Pause igen, inden næste hold ankommer til SFO'en. Hvordan gik anden omgang her i dag? Men det var lige så hæftigt som første, ikke? Det ligner, du har fået et blot mærke. Jamen, det har jeg også. Men du er klar til næste omgang? Ja, jeg er klar til. Vi tager lige omgang til, ikke? Og så på den igen. Hvor er det sejt, Martin. Jo, tak. Og til sidst er det hele overstået efter dagens børnerunde og fredagens sejr. Lidt øm i kroppen er man ikke, lidt øm i hænderne også, for det var der en hård omgang. Ikke? Og fik Christiansen på hjemmebane i Slagelse til en titelkamp. Er det en fordel, eller er det en ulempe for dig? Jeg håber på, at det bliver en fordel. Ikke? Selvfølgelig det giver det enormt stor pres på mig. Ikke? Det har jeg følt, men altså, jeg synes, at jeg har gået og tumlet med det, og føler mig rigtig klar til det også. Men altså, selvfølgelig, det bliver helt vildt for mig. Det var selvfølgelig også en lidt stor drøm at bokse titelkamp i sin egen hjemby. Hvor meget fornemmer du sådan i dagene her op til kampen, at Slagelse venter på dig som titelkæmper og hovedkæmper i Slagelse? Der har været rimelig meget spot på mig, og jeg tror også billetsalget det er gået rimelig godt, ikke? Så jo, jeg har godt kunne mærke det, og det sidder også i ens krop helt vildt op til, og ugen op til her op til kampen, så jeg er både spændt og nervøs. Hvordan vil du gerne modtages af publikum? Selvfølgelig, så jeg vil gerne modspille med brav, når jeg først træder op i ringen, ikke? Og alle folk bare klapper, og jeg er med mig hele vejen, ikke? Fordi altså, publikum, de skal være med til at vinde den her kamp for mig. Hvor meget tror du, det betyder, når du så, for vi må gå ud fra, får det der store opbakning af et hjemmebanepublikum? Hvor meget betyder det for din boksning? Det betyder meget. Altså, det giver dig lige den medvind derfor, især hvis man kommer ud i en krise eller går en dårlig omgang og sådan noget, og lige publikum til at være med til at peppe en op, ikke? Så det betyder meget, at de sidder derude og hjælper en. Anton Tjekla, hvor meget kender du til ham? Jeg har set en del video med ham, så jeg ved, hvordan han er, og han er en farlig bokser. En rigtig kriger. Det er han, og vi ved, at de afrikanske bokser, der kommer ned fra, de er nogle krigere, og de kæmper lige til sidst blodstrup, ikke? Men det vil jeg også selv gøre. Nu er jeg ved hjemmebane, så den skal have hele armen. Altså Martin Christiansen. En kort snak med Ib Søby. Vi har Mogens Nymand i brækken, og vi har også fået bæltet ind. Og det har vi også min der her. Anthony Tjekler. Og vi får det sydafrikanske flag ind. Og herren, der skal repræsentere Sydafrika, og altså Anthony Tjekler. WA Pan-African mester. Og så venter vi på Martin Christiansen, og jeg kan høre, at musikken så småt er ved at være klar i baggrunden. Så må I godt give en hånd, der er på vej, mine damer og herrer, Martin Christiansen. Sådan. Stående applaus til Martin. Hvad er det dejligt at se. Og det er altså en titelkamp, mine damer og herrer. Han er på vej ind på sin hjemmebane, stående publikum i Vesthallen. Og her kommer han så, Martin Christiansen, WBO Intercontinental Mesterskab i letvægt. Vi skal igennem 12 omgange mellem Martin Christiansen og Anthony Tjekler, med mindre en af dem selvfølgelig stopper sin modstander. Og han håbede, at han vil blive taget godt imod, og det skal jeg love for, at han er blevet. Der er stående klapsalver. Og jeg skal love for, at der er blevet taget godt imod ham. Og så er vi jo ved at være klar til det hele drejer sig om, hvad jeg lige ved at sige. Det er det naturligvis ikke, men vi er ved at være klar til aftenens titelkamp. Og det er jo kampen, der gælder WBO's Intercontinentale Championship i letvægt, som bokses ind til 12 omgange. Og vi gør helt, som vi plejer ved disse store begivenheder. Vi starter med de to nationalmelodier, og bagefter skal vi have præsenteret de involverede parter. Og til at synge den danske har vi en dejlig pige. Er hun kommet i ring? Det er hun ikke. Hun er her. Hun hedder Lisandra. Og hun er for øvrigt datter af Inge-Marie fra Dresinebanden, som jo har glædet os mange gange med sin dejlige sangstemme. Men her har vi så Lisandra, og vi er så ved at være klar til de to nationalmelodier. Thank you.
Tak skal I have, og så vil jeg godt bede Lisandra om at gå frem i midten. Tak. Så småt ved at være sat. Nu skal vi have præsenteret de to boksere. De to boksere, men jeg vil først lige præsentere de involverede referee supervisor. Så her har vi supervisor fra USA, John Duggan, og det er John Duggan, der nu går med bæltet. Vi har præsidenten for Dansk Professionel Bokseforbund, Jes Andreasen. Som sidedommer, der har vi Roy Francis, en god gammel kending, som jo har været med i mange, mange år. Roy Francis fra England. Vi har Michael Høgh fra Sverige, og vi har André von Grotenbrühl fra Belgien. Og vi har Høgh-siden der, Grotenbrühl der. The man in charge, referee, har vi fra England, Paul Thomas. Men så vil jeg godt have lov til at præsentere. Her har vi ham fra Sydafrika, han er 29 år. Han vejer til aftenens VM, opgør 61,2 kilo. Han har bokset 30 professionelle kampe, sejret i de 24, og i en kamp er en uafgjort, og kun 5 gange har han forladt ringen som taber. 11 gange har han stoppet sine modstandere før tid, så tager han rigtig godt imod ham, mine damer og herrer. WBA's Pan African Champion, Anthony Chiegla. Og her har vi ham så gået rundt, men klar som aldrig før til sin første VM-kamp. Martin Christiansen, han er 27 år, og han vejede ved gårdsdagens indvejning 61,1 kilo. Han har bokset 15 kampe, siden han blev professionel, og det er blevet til 12 sejre, 2 uafgjorte og kun et eneste nederlag. Kære venner, giv ham nu en rigtig hånd, en varm velkommen. Han har brug for jeres hjælp. Nummer 5 hos både NBU og EBA. Min damer og herrer, Martin Christiansen! Og kampen bokset, så har vi lidt ikke indtil 12 omgange. Og the man in charge, referee fra England, Paul Thomas. Ja, Jesper, hårene de rejser sig så småt. Ja, det må jeg sige. Det gør det altså også penge selv, ikke? Fordi nu er det tæt på aftens hovedkamp, og især selvfølgelig for Martin betyder det utrolig meget at vise de takter, som han har gjort de sidste par kampe. Men det er en utrolig stærk modstander, han har her overfor i aften.